Værsgo. Jeg vil godt fortælle noget om gennemsnittet, og hvordan man finder gennemsnittet på 5 personer af alderen af dem. Først så har vi alderen her, så plusser man aldrene sammen, så man får et antal. Og det antal, det dividerer man med antallet af personer, altså aldre. Og så 107 divideret med 5 er lige med 21,4 år. Og så kan man finde gennemsnittet af højden i en klasse for eksempel. Og så tager man, i stedet for at sige det i meter, altså 1,47 plus de andre 1, så fjerner man kommaet, og så siger man 147 cm i stedet for. Og det giver 759. Og så, det er jo så også 5 personer, og så dividerer man også det med 5. Og det giver så 151,8 cm i gennemsnit. Og så sætter man kommaet ind igen, og det giver så 1 meter og 51 cm.